Foreningen til udvikling af alderdommens muligheder, også kaldet FURUM, afholdt et møde med emnet Livet ender en dag. Her møder vi Tue Holm fra bestyrelsen, som havde et introduktionsindlæg, samt en af deltagerne, Poul Bøje Larsen. Tue, et meget vigtigt punkt, du kom ind på, Livet ender en dag, det er, hvordan skal man gøre over for de efterladte? Man kommer jo i mange de fleste tilfælde til at tale med en præst. Og det kan blive en rigtig god samtale. Og man kan, man kan få afløb for nogle af sine triste tanker. Man kommer også til at tale med en bedemand, og bedemændene de har en brochure, som hedder Min sidste vilje, som kan være god at få. Der er også en anden bog, som Birgit Meister har skrevet, som hedder Bogen til mine kære, som man kan udfylde. Der er også en hel masse god tekst, som hun har skrevet. Ja, der er masser af plads til at skrive. En lang række spørgsmål, man kan besvare undervejs. Ikke? Ja. Og så kommer alt det, du er inde på, de praktiske ting med præst og dødsattest og gravøl og minde kom sammen. Og så, ja. Der er ikke grænser for, hvad der bliver taget fat om i den her lille bog. Jeg hedder Tove Holm. Jeg er 90 år, og jeg kom til Aarhus for 25 år siden og fandt et netværk i FURUM. Jeg er Poul, og jeg er 92 år, og jeg kom til Aarhus for 62 år siden og fortæller nu om min oplevelse under besættelsen og et langt liv i forsvaret. Ja. Så til det her møde, der havde du stillet nogle spørgsmål. Og det første spørgsmål, det handlede om, hvilke tanker gør hver især sig, ved livet ender en dag? Jeg tænker to meget forskellige ting. Fordi jeg tænker, at det er den ultimative frihed. Og det er en god tanke. Men jeg tænker også, at når mit liv ender, så vil det blive en sorg for nogle andre. Så det er... Det er et meget tvetydigt spørgsmål. Jeg tænker ikke så meget på det, fordi jeg vil ikke ødelægge det sidste år, jeg har med at spekulere på, hvordan afslutningen bliver, men jeg har forberedt det så godt jeg kunne. Blandt andet lavet et helbredsaftale med Sundhedsstyrelsen om ikke livsforlængende alle dem, der spørger og sådan noget. Har I talt med jeres nærmeste om jeres sidste tid? Ja, jeg har i hvert fald forsøgt at tale om det. Og nogle af mine nærmeste kan godt holde det ud. Der er nogen, der ikke kan. Men de ved, at jeg har skrevet, hvordan jeg gerne vil have, min sidste tid skal være. Og hvordan en bisættelse kan foregå. Jeg har også skrevet noget om, at de må... En slags fuldmagt til dem om, at de må... anbringe mig på plejehjem, hvis jeg på et tidspunkt ikke selv kan se, at jeg er for dårlig. Og jeg har talt med, jeg har jo kun en søn, så har jeg en del børn og børnebørn og oldebørn. Men dem har jeg talt med om, at jeg er gammel, og det slutter en dag, og så videre. Vi har talt helt rent ud om det, at det vil ikke være nogen sorg efter det lange, lykkelige liv, jeg har haft. Ja. Så det er de indforstået med, og de ved, hvordan afskeden skal være, og så videre. Så det er helt på de rene linjer. Hvad er det, der gør, at det er så svært at tale om døden som generelt? Ja, jeg tror, at det er flere ting. For det første, så er vi jo skabt med en følelse af, at vi skal passe på vores liv. Og for det andet, så tror jeg, at vi har meget svært ved at indstille os på, at der er noget, vi ikke har kontrol over. Det er svært at tænke på, at vi kan dø når som helst. Derfor er det også svært at tale om det. Men jeg synes ikke, det er svært at tænke på det. Når I så tænker tilbage, eller tænker på den omgangskreds, I har, de venner, I har, som er død eller står for det, har I så nogle eksempler på, hvordan man har klaret de ting? Ja, jeg har desværre nogle meget personlige
eksempler. Ja. Fordi jeg har haft en følelse af, at døden har fulgt mig hele mit liv igennem. Lige siden min mor døde, da jeg var 10 år. Ja. Og det sværeste har været, at jeg havde en datter, der døde som 21-årig. Ja. Og det var lige ved at slå benene væk under mig. Ja. Og for 6 år siden døde min ældste datter. Hun var 59 år. Jeg oplevede det på en anden måde. Hun havde været syg kun i 5 måneder, og jeg havde været sammen med hende det meste af den tid. Og jeg synes, at jeg på en anden måde kunne forvandle sorgen til en taknemmelighed over, at jeg havde fået lov til at have hende så længe. Men ens børn, de må jo ikke dø før en selv. Nej, det er helt forkert. Ja. Jeg tænker specielt på den historie, du fortalte til det her møde, i forhold til din kone og jeres diamantbryllup. Ja, det er jo... Ja, og det er jo så tæt på, som det kan være, når det er ens ægtefælle. Ja. Og 14 dage før diamantbryllup. Og vi havde været sammen det meste af livet. Ja, vi havde problemer med familien dengang. Min pige var 14,5 år, da vi blev kærester. Jeg var 17,5 år, og hans far var ikke glad for det der. Så det er et langt liv at leve sammen. Vi bliver fuldstændig levet ind i hinanden, og vi læser hinandens tanker. Jeg kan specielt huske, at du sagde til det her møde, at man også engang imellem måtte lyve. Ja, det må man, og det har jeg lært af nogle af de mange gode mennesker, jeg har mødt i mit lange liv, det er, at internationale løgne er tilladt, når det er for at hjælpe eller gøre noget godt for et andet menneske. Ja. Det vil vel vor herre tilgive sådan en løgn. Ja. Og når min kone de sidste dage klemte mig i hånden og sagde, du må ikke invitere til det diamantbryllup, for jeg klarer ikke dette her. Og så siger jeg, selvfølgelig, men tænk, hvad de kan i dag, skifte hjerter og nyre og alt muligt andet. Nu skal du bare se, skat, det gør man da. Og så trykker hun af hånden og siger, ja. Men jeg inviterer ikke nogen, for jeg har talt med lægen og vidste det. Det var en forbrydelse at sige til min kone, jeg har lige talt med lægen, og han siger, det er slut. Det kan man da ikke, man siger da. Den løgn, den er international anerkendt, også over her, tror jeg. Så man skal snakke helt rent ud om, hvad man føler, hvad man gør, og om man tror, kommer man i himlen, eller nogen tror overhovedet slet ikke på det, man kommer bare ned i et sort hul. Har troen også haft en betydning for dig? Ja, jeg er meget optaget af religiøse tanker, men jeg er ikke medlem af folkekirken. Så det bliver et problem for, hvordan mine efterladte vil. Det bliver lidt mere besværligt for dem, men det er jo ikke så ualmindeligt mere. Jeg ser anderledes på det med den ærlighed, for jeg tror, at når et menneske ligger på det sidste og siger, jeg kommer ikke over det her, og så siger de pårørende, sikke noget slud, og du bliver 100. Og det er en måde at undgå at give den døende mulighed for at få talt om det, som måske var vigtigt. Hvordan vil I gerne huskes? Jeg vil gerne huskes som den mor, der altid var parat til at tage imod mine børn. Og det bliver jeg også. Jamen, jeg vil gerne huske som en aktiv borger, der har sat ved spejder som unge og været i forsvaret i næsten 70 år hjemmeværende her. Og været en aktiv, hvor jeg kunne være aktiv, det har min gamle far lært mig. Og han sagde til min bror og jeg, at jeg kan ikke give jer noget med herfra, men jeg kan lære jer at bestille noget. Så har du de her ting, som stammer fra... Styrelsen for Patientsikkerhed. Ja, de har udgivet en brochure her omkring 1. januar under overskriften En god afslutning på livet. Og den består af tre brochurer. Et behandlingstestamente. Mm-hmm. Det afløser det, som man tidligere kaldte et livstestamente og giver lidt større beføjelser til
til den, der gerne vil undgå at få en livsforlængende behandling. Ja. Og det er der også en speciel brochure om, der hedder fravalg og behandling i den sidste tid. Og en sidste, der hedder lindring i den sidste tid, hvor man også kan få meget god hjælp. Man kan også udfylde en formular på Sundhedsstyrelsen på nettet, hvis man gerne vil have et behandlingstestamente. Og så kan man som noget forholdsvis nyt skrive en fremtidsfuldmagt, hvis man er usikker på, om man selv vil være i stand til at bedømme sin situation, så kan man give en person, som man har tillid til, fuldmagt til at bestemme over ens værdier og om indlæggelse på hospitaler eller plejehjem. Men det kræver lidt mere. Der skal man også møde op hos notaren for at underskrive det. Hvordan ser det ud med organdonor? Du sidder med en pjæse her. Ja, det vil jeg ikke. Det har jeg skrevet under, at jeg vil ikke have noget med kunstige ting og have andres ting opereret ind. Det gør man ikke, man bruger ikke ressourcer 92 år. Og jeg er vant til at klare mig selv og fare rundt omkring og så videre og køre bil lige til det sidste, og så skulle jeg så ligge de sidste dage Nej, det går ikke. Så det, og for at være sikker på det, for det er jo ikke sikkert, at mine pårørende vil sige det til lægerne, for det vil sådan set være en form for en dødsdom. Det ved jeg, at der er nogle familier, der siger, det er jo svært at stå og sige, at du behøver ikke at lade min mor eller far leve. Så det for at fritage dem, for det, så har man selv muligheden for at sige til dem, ved I hvad, jeg udfylder sådan et. Og det har min søn godkendt selvfølgelig, og så det er helt på det rene. Og så har jeg som sagt den bog der, Når farfar fortæller. Og det, den fik jeg en af mine børnebørn, Når farfar fortæller. Og der er de mest mærkelige spørgsmål om, hvordan har du levet, hvordan fandt du vores farmor, din kæreste dengang? Hvordan blev I gift? Hvordan har du fået, hvad har du lavet af arbejde, og har du haft nogle gode kolleger? Og, jamen, hele mit liv, hvad har du lavet, og hvad er din største oplevelse? Og dyr, jeg har altid haft dyr, hunde og katte og sådan noget. Og alt det står i sådan en, det var en rigtig smart bog, der er utallige spørgsmål. Her i forbindelse med Livet ender en dag, der har du også gjort dig nogle observationer i forhold til død og selvmord. Ja, det er jo sådan, at vi mister evner, og vores sanser bliver sløvet. Og nogle mennesker har svært ved at opleve, at alt det, som de kunne engang, det kan de ikke mere. Nogle tager det så tungt, så de vælger at tage deres eget liv. Og det er især to kategorier, der er udsat. Mænd over 65, de står for en fjerdedel af alle selvmord. Og det har måske også noget at gøre med, at mænd er mere konsekvente i den måde, de vælger at gøre det på. De får ikke den mulighed for at blive reddet i sidste øjeblik, som andre, der kvinder, som måske mere bruger det som et råb om hjælp. Men så er der en anden kategori, og det synes jeg er svært at tænke på. Det er de unge og børnene, som også har det svært. Og jeg bemærkede, at i løbet af 4 år havde 10.000 unge og børn helt ned til 10-årsalderen benyttet sig af børnetelefonen for at få snakket om selvmord. Og det er næsten ikke til at holde ud at tænke på. Jeg har et oldebarn, en lille dreng på 4 år, som havde hørt
om et gammelt menneske, som var sovet stille ind i døden. Da jeg besøgte dem kort efter, så spurgte han mig, sover du meget? Og jeg sagde, ja, det gør jeg. Men vidste jeg godt, hvad han tænkte på. Så jeg sagde, men jeg tror ikke, jeg dør lige med det samme. Det er kun godt at kunne sove meget. Så var han helt tilfreds, og jeg tror, det er så vigtigt, at vi får snakket med vores børn, fra de er små. Hvis vi snakker med børnene, når de er små, så har vi en chance for også at kunne snakke med dem, når de bliver store.